Mit navn er Nikolaj, jeg er designer og børnebogsforfatter. Jeg har gang i et projekt, som jeg håber rigtig mange kan synes er spændende. Jeg har undervist i en overrække i bæredygtighed, og i den sammenhæng er FN's verdensmål svære at komme udenom. Desværre kan det ofte være svært at formidle om de 17 verdensmål på en spændende og engageret måde. Ideen er at lave 17 små børnefabler, der hver især fortæller om hver sit verdensmål på en sjov og engageret måde. Jeg har lavet et samarbejde med en dygtig dansk illustrator, Simon Eskildsen, som laver nogle fantastiske tegninger, der i den grad understøtter det morsomme og det gode i historierne. Ideen er, at når man har læst den her historie for børnene, så vil de være nysgerrige, de vil have lyst til at forstå mere, de vil have lyst til at dykke ind i det, diskutere det og forstå mere om det enkelte verdensmål. Den historie, jeg har valgt at arbejde dybden med i denne her kampagne, er Louis Lama. Louis er en lama, der kommer fra svære kår fra en slumkvarter i Lima og skal i skole. Han kommer i en klassisk slumskole med én lærer, 50 lamaer i klassen og meget, meget få bøger, de kan undervises i. Efter et stykke tid mister han lysten til at gå i skole og begynder at pjekke og hænge ud sammen med andre uromager på byens torv. De begynder at kede sig og begynder at lave narrestreger, der desværre udvikler sig til noget værre, så de kommer til at sprænge skolen i luften. Det er ikke så godt, for når der ikke er nogen skole, så kan man ikke gå i skole. Louis indrømmer, at han er skyldig og bliver til med smidt ud af skolen. Og det sjove er, at selvom man egentlig ikke kunne lide at gå i skole, så er det meget værre at blive smidt ud og ikke må gå i skole. Louis han får et arbejde, han skal trække tunge vogne op og ned af bjergene, og det bliver han nødt til at gøre resten af sit liv, for han har jo ikke nogen skolegang, han har ikke noget bedre job at få. Han bliver en stærk og muskuløs lama, og efter en årrække så møder han Josefa, den smukke, men meget tomhjernede hundlama, som han forelsker sig pladask i. Efter han med alt sin scoretræk har scoret Josefa, flytter de sammen i Louis' mors lille hus, hvor de får tvillinger. Det hele ender dog lykkeligt, da Louis vælger at sende sine tvillinger i skole. I stedet for at sende dem i den dårlige ghettoskole, som han selv havde, så sender han sine tvillinger i en skole drevet af frivillige, der virkelig ønsker at gøre en forskel i ghettoen. Tvillingerne elsker det og får sig en rigtig god uddannelse og dermed potentiale for et meget bedre liv. Den her historie handler om verdensmål nummer 4, nemlig kvalitetsuddannelse. Det er jo desværre sådan, at det er en stor udfordring med kvalitetsuddannelse rundt omkring i verden, og derfor så har man valgt at lave et verdensmål, der handler om, at alle børn skal have adgang til kvalitetsuddannelse, uanset hvor de er i verden. Ideen med historien er ikke, at børn skal forstå alle aspekter omkring verdensmål nummer 4, men at de skal blive nysgerrige. De skal forstå, at hey, der sker noget her. Hvad er det for noget med en skole? Og der er nogen, der går i skole på en anden måde end mig. Og hvordan er det nu, jeg selv går i skole? På den måde håber jeg, at de bliver nysgerrige og får lyst til at vide mere. Målet med kampagnen er at samle penge ind til at udgive de første 5 historier i en samlet bog til hele verden. Både på dansk, på engelsk og forhåbentlig også på tysk og på spansk. Vi er i gang med at få skrevet og redigeret historierne, oversat dem til engelsk og illustreret dem med fantastiske tegninger af Simon. Hvis du har lyst til at støtte det her projekt, er der mange forskellige måder at gøre det på. Du kan støtte fra et lille beløb, hvor du får vores taknemmelighed og vores nyhedsbrev, og så stiger tilskuddene, hvor du kan få 1, 2, 3, 4 eller 5 e-bøger, eller få tilsendt den endelige bog, når den er trykt fysisk. Målgruppen er børn fra 5 til 12 år, og alle kan jo læse den. Alle voksne, der synes, det her er vigtigt, men selvfølgelig især undervisere, lærere, pædagoger eller andre, der gerne vil påvirke børnene, kan have stor glæde af den her bog. Målet er at udgive alle 17 bøger i en samlet bog, men det slutter ikke her. Vi arbejder også på at lave læs-let versioner, så en voksen kan læse historien på en sjov og engageret måde, og bagefter kan børnene selv dykke ned i historien og læse en forsimplet version, som de selv forstår. Der er også opgavebøger, hvor børnene selv kan sidde og løse opgaver omkring de enkelte verdensmål. Målet er også at udgive en app, en hjemmeside, lydbøger om de forskellige historier.